Ein Ding. Ægte fuld HD, uden snyd til under 2.000 kroner. Det kan lade sig gøre. Beviset, det står lige der. Hej og velkommen til So ein Ding High Definition HD Bonanza Special. Udover anmeldelsen af den her fyr, så kigger vi på, hvilke andre muligheder der er for at få High Definition på din fladskærm. Det her, det er en Blu-ray-afspiller. Det er populært sagt DVD'ens afløser. Den ligner meget en almindelig DVD-afspiller, og selv filmene ligner, så er det overhovedet ikke det samme. Hvis man tæller antallet af pixler, altså billedpunkter i billedet på sådan en Blu-ray, så er der over 2 millioner. På DVD, der må du nøjes med lige godt 400.000. Og det betyder i praksis, at billedet det bliver vanvittigt meget skarpere. Det er super fedt, særligt hvis du har sådan en fladskærm her. Forbindelsen fra Blu-ray-afspilleren og over til din fladskærm, det skal foregå med sådan et kabel her. Det er HDMI, og det er det eneste, der kan overføre fuld HD. Samtidig så følger lyden også med over i fjernsynet, og det er jo vældig smart, så sparer du et kabel der. Og lige en lille note. Sådan et kabel her i 1,5 meters længde, det må ikke koste meget over 1.500 kroner. Sælgere, der begynder at snakke om forgyldte stik og ultrarent kobber og ledninger, der er snoet af haitianske jomfruer ved fuldmåne, de skal takles i opløbet. Lad dem ikke slippe afsted med det, og bare hils fra mig og sig, at sådan er det. Billedkvaliteten på den her fyr er fantastisk. Punktum. Det står ultra skarpt, og farverne er, som de skal være. Retfærdigvis så er de forskellige Blu-ray-afspillere, som jeg har set, er der ikke den store forskel. De er alle sammen vanvittigt gode. Der, hvor forskellen er, det er ned til DVD, og det kan slet ikke sammenlignes. Det her, det er langt bedre. De store forskelle på Blu-ray-afspillere, det er hovedsageligt, om de understøtter de seneste standarder. Det gør den her. Og så hastigheden i menusystemet, og der den her, den er faktisk ret hurtig. Det er dejligt. Og derudover så spiller den nogle lydformater, der hedder DTS HD, Master Audio og Dolby True HD. Det er noget, der har absurd høj lydkvalitet. Det er godt nok svært at finde Blu-ray-udgivelser, der har de her lydspor, men de findes, og så skal man have en afspiller, der kan. Som jeg var inde på tidligere, så understøtter den her alle standarder inden for Blu-ray, inklusiv det, der hedder Profile 2.0. Sorry. Og det betyder, at der sidder et netværksstik bagpå. Tjekket, så kan man hente ekstra materiale over internettet. Det lyder som en rigtig god idé. Jeg har støvsuget hylderne hos den lokale pladepusher, og det er ikke lykkedes mig at finde en eneste titel, der har noget BD Live-indhold, som det hedder. Desværre. Det kommer nok en dag. Panasonic BD35 er en prisbasker af karat, der er virkelig meget sprød billedkvalitet for pengene. Den endelige dom fælder jeg til sidst i programmet. I årevis så har det været god latin, at hvis man skulle ud og have et nyt tv, så skulle det være HD-ready. Det råd er der sådan set ikke noget galt i. Problemet er bare, at det næsten ikke er til at trampe noget HD-materiale op ad jorden, med mindre altså, at du ser Blu-ray-film. Det der med sådan almindelig HD-fjernsyn, det er der ikke meget af. Men noget er der, og hvordan du får fat i det, det kigger vi på i dag. Sagen er nemlig, at HD ikke kommer af sig selv. Det nytter altså ikke noget at bare købe et HD-ready fjernsyn, sætte det til, og så ser man HD. Det signal, der kommer ind i fjernsynet, det er jo nemlig stadig et PAL-signal, og det betyder, at opløsningen er meget lavere, end den er på HD. Det kan godt være digitalt, men digitalt og HD er ikke det samme. Digitalt er stadig langt bedre, og et eksempel på det, det kan du se her. Det er en affotografering af min kollega Erkan. Her er han i digital udgave, og hvis vi kigger på den analoge,
Og så kan man kan sige i hårgrænsen og særligt op i teksten, der er det ekstremt tydeligt, at det digitale signal er langt bedre end det analoge. Men HD er det ikke, digitalt eller ej. Men skal du have high definition på dit HD stuealter, og det skal du, så er der mig bekendt 4 forskellige muligheder, og de står her på banen med jer. Den øverste, det er Stofa, så er der UC, så er der Viasat og hernede Kanal Digital. Og deal med dem man kan sige, hvilket selskab du kan få, det afhænger i virkeligheden meget af din geografi. Det virker lidt som om, at de 2 øverste her, kabel-tv-firmaerne, de lidt har delt landet imellem sig. De nederste her, Parabol, jamen det kræver bare, at du må sætte en parabol op der, hvor du bor. En anden ting er, at det her HD-TV, det som regel er i nogle pakker, og den slags tv-pakker er med garanti ikke billige. Til gengæld så får du fuldkommen vanvittig billedkvalitet i forhold til det, du kender. Og som ekstra bonus, så får du som regel også surround-lyd. Det er fedt, når man ser film. Lige nu, så er det Kanal Digital, der har førertrøjen på. De har 12 HD-kanaler. UC følger efter med 8, Stofa har 5 og Viasat 4. Men 2 ting er helt sikkert. Den ene er, at der kommer mange flere til. Ja! Og den anden, det er, at det her antal i, hvor mange de leverer, det kan være afhængigt af, hvis du har hvilken antenneforening du har og sådan nogle ting. Som jeg nævnte før, så skal du bruge sådan en boks her, og det skal du også med mindre du er kunde hos Stofa eller UC. Der har du nemlig mulighed for, hvis dit fjernsyn har en indbygget DVB-C-tuner og har MPEG-4, så kan du klare dig med mindre, så kan du klare dig med et dekoderkort og så sådan en mellemlægsmad her. Og de her mellemlægsmadder til at sætte ind bag fjernsynet, der findes flere forskellige slags. Snak med din tv-mand, han skal vide, hvad for en der passer i dit tv, eller så skal han stramme op. Hvis du kan vente til 1. november, så kan du klare dig med endnu mindre endnu, nemlig sådan en bandit her. En stueantenne, afhængig af hvor du bor, kan det også godt være, at du skal bruge en tagantenne. Men ingen dekoder, ingen kort, ikke noget specielt fancy. Og så kan du modtage DR's HD-kanal. Den starter 1. november, og den er betalt af licensmidler, så der skal ikke bruges noget ekstra pjats. Ja, det er blevet tid til at fælde dom over Panasonic BD35. Da de første Blu-ray-afspillere de kom på markedet for et par år siden, der kostede de over 10.000 kroner. De var store, de var larmende, og de var langsomme. Den her, den er ikke særlig stor. Den er på størrelse med sådan en Kina-DVD-afspiller. Den siger ikke rigtig noget, og den er relativt hurtig. Og jeg har set den på nettet til under 2.000 kroner. Og for de penge, der får du altså en maskine, der lammetæver alt, hvad du nogensinde kommer til at se på DVD. Billedet er helt bogstaveligt talt 5 gange mere detaljeret. Dog så synes jeg, at Panasonic de svigter lidt. De har anbragt det her netværkstik bagpå. Men netværkstikket, det kan ikke rigtig andet end det her BD Live. Og BD Live kan, lige nu i hvert fald, ikke rigtig noget overhovedet. Det havde været sjovere, hvis det kunne snakke med din computer eller andre ting i netværkshjemmet. Det kommer jo nok en dag. Så indtil videre, så må vi altså nøjes med en 4. Bip, bip, bip. Den karakter, den skal ses i lyset af, at der på markedet findes en ret interessant konkurrent. PlayStation 3. Når det kommer til Blu-ray, så kan den det samme. Den understøtter de samme profiler, men den kan utrolig meget mere. Den kan spille ting på dit hjemmenetværk, den kan gå på nettet, og så kan den være en spillekonsol. Og faktisk så koster den kun omkring 1.000 kroner mere, hvis du leder lidt rundt omkring. Det var ordene for nu. Hvis du vil vide meget mere omkring de her forskellige HD-formater, Full HD, 720p, 1080i, så er det som altid i ekstra materialet. Det og alle de gamle Soren Ding-udsendelser finder du inde på vores hjemmeside. Det er dr.dk/ding. Er det rigtig godt? Nej. Her er The Yes Men, 2 aktivister indbudt til konference som falske repræsentanter for organisationen WTO.